Der er ikke nogen nem måde at sige det her på, så nu siger jeg det bare. Måske du drikker for meget. Det siger jeg ikke for at dømme dig. Men når de sætter grænser for alkohol, så er det ikke for sjov, vel? Det betyder ikke, at du helt skal holde op. Du skal måske bare holde lidt igen. Og holde det længere. Sundhedsstyrelsen anbefaler, at mænd holder sig under 5 genstande ad gangen og højst 14 om ugen.